Bus Mellerberg, du forlod lige sejren her lidt frustreret. Hvad frustrerede dig? Nej, det er ikke noget. Det var bare en sjov dommergrænse, men det er lidt ligegyldigt. Den her sejr over Nordsjælland i dag, der var mange gode angrebstakter. Hvad betyder det for jer, det her? Ja, der er selvfølgelig gode elementer, og det er vi glade for også, at det bliver en komfortabel sejr. Men jeg synes både i første halvleg skal vi egentlig helst være foran med femte halvleg. Det bliver lige snævert nok, men så håber vi heldigvis, der afgjort sådan rimelig hurtigt i løbet af anden. Jeg ved, at fokus var en vigtig ting inden kampen. Ja. Hvordan synes du, det gik? Ej, med en komfortabel sejr, og synes jeg, det var godt, men jeg synes stadigvæk ikke, at vi spiller egentlig helt op til det niveau, vi egentlig gerne vil, så det må vi arbejde på. Tak skal du have, Bo. Lad mig lige gå videre her. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.